Halløjse guduguditter, og velkommen til min navn er Tonskjold. Og i dag der skal vi spille noget, der hedder Pizza Place. Where at a pizza place? Gider du? Nej, okay, vi får ikke lov til at se på os selv. Men jeg er PT inde i mit dejlige, dejlige hus. Fordi som sagt, i dag der skal vi ud og lave pizzaer, alle mulige slags pizzaer og sådan noget. Og det er faktisk foreslået en af jer derude, fordi sidst, der spillede vi jo sådan en pizza tycoon. Og den der sådan sagde, at det er bare Frederikke, okay? Frederikke, hun skriver, hej Torben Kirk, startspil, Wake at a Pizza Place igen. Der er kommet en ny efterårs update, og man kan også bestille pizzaer til en selv. Og ved du hvad? Det skal vi da prøve i dag. Det skal vi da ikke også, Frederikke. Det tror jeg nok, vi skal. Og tak for det, Frederikke. Jeg vidste faktisk ikke, at Wake at a Pizza Place, den har fået en opdatering. Men den skal selvfølgelig tjekke ud, fordi at der er efterår, der er kommet alle mulige nye ting. Der er faktisk nogle stickers ting. Ja, jeg har nemlig fået en stickers. Det gjorde jeg ved at logge ind. Jeg fik så en stickers. Og så kan man simpelthen kollekte rigtig, rigtig mange stickers. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Og så er der kommet, eller så er der i hvert fald tre nye pizzaer. Den ene, det er en gylden pizza, den giver dobbelt money. Den anden, det er en neon pizza, den giver 10 gange meget mere money og alt det der. Og så er der kommet sådan en kapsel. Øj, hvad er du for en? Halløjsa, har du nogle møbler, du gerne vil sælge til mig? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk ingen møbler, så det er fint. Men hvis vi prøver at gå herind, fordi der er ikke særlig mange, der er på arbejde lige nu. Det kan vi se oppe i højre hånd. Der er simpelthen masser, der holder fri og alt muligt, og det kan jeg også godt forstå. Der er efterårsferie. La-di-da-di-da. Men, kan man... Okay, så det er nogen, der simpelthen har... Det er nogen, der simpelthen har fundet de der stickers der har plantet dem på væggen. Jeg vil bare gerne lige vide en ting. Kan jeg... Hvad gør de? Hallo? Jeg kan ikke male det her, kan jeg? Hvorfor har jeg sådan en her? Ja, okay. Men lad os lige se her. Hvis vi lige tager den der. Ja, derovre. Og så lad os se. Okay, vi har en masse ordre her. Vi har 53 bokse. Vi mangler nogle pizzaordre. Gider den ikke lige gå væk? Vi mangler en masse pizzaer. Vi har faktisk... Det er faktisk kun os, der er bokser. Det er os, der er pizzabokser. Men det ser ikke ud, som om der er nogen kokke i det her vanvittige nedrende pizza. Det er nok ikke nedrende, vel? Men vi har en kok, men han laver bare ingenting. Så derfor så er vi nødt til både at lave en masse pizza. Masse pizza her, yes. Bare ind med pizzaerne. Ind med pizzaerne. Og så er det vist noget med, at det man kan, det er, man kan putte tomatsovs og ost på alle pizzaerne. Ja, og så når man har gjort det, så kan man vist proppe alle pizzaerne ind i ovnen. Og så derefter, så sker der vist det, at så kan man bare proppe pepperoni eller pølse i... den der lukkede vist tidligt. Ellers så kan man proppe pepperoni eller pølse på pizzaen, bagefter de er bagt, og så slipper man altså simpelthen for at lave alle de her pizzaer her. Så hvis vi lige lukker dem ind der, og sådan der, ja. Der er en, der er klar at tjekke. Så mangler vi bare resterende. Det der klassiske ventemusik også. Ding, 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 ding. Og ding. Perfekt. Så har vi masser af varme pizza. I kan se, at dampen stadigvæk står for dem. Hvor lækker. Der er simpelthen ikke noget bedre end pizza. Men så det, man gør derefter, ikke også? Så lad os se. Vi har lige sådan en bestilling med en ostepizza, ja, og en bestilling med en pølsepizza, ja, og en bestilling med pepperoni pizza. Så propper man simpelthen bare fyldet på bagefter. Det er mega... Hvem var I, der proppede? Var det dig, der proppede sådan en pizza ind? Det håber jeg ikke, det var. Okay, lad os se her. Nu skal den ind. Sådan der. Perfekt. Bing! Så har vi simpelthen 4 ekstra pizzaer klar her. Kan vi sætte dem nogle steder? Måske heroppe? Ja. Kan man sætte pizzaerne herop uden de sådan falder ned? Det håber jeg, man kan. Uden at der kommer alt muligt rotter og kakalakker på. Jeg ved ikke, om der er rotter, men jeg ved, der er kakalakker, og det skal der i hvert fald ikke på. Og sådan der, bum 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 bum. Gider du gå væk med dig, mand? Tak. Så skal vi ind der. Ha' en masse pizzaer med tomat. Og tænker efter det, så må vi over og tjekke, om de der delivery guys, eller du... Gider du ikke godt lade være med at have den der... De der delivery... Så må vi se, om de der delivery nogen, de sådan tager sådan pakker bokserne og... Eller hvad hedder det? Det hedder en pizzabokser, godt ikke? Jo, det hedder en pizzabokser. Så må vi se, om pizzabokseren simpelthen bokser alle de her pizza her, eller putter dem i bokser, er nok det, man kalder det.
Sådan der. Vi skal lade være med at lukke dem for hurtigt, fordi vi skal ligesom ding, ligesom før det kommer til at se så godt ud. Er I klar? 3, 2, 1. Gider ikke lade være med at gå foran, mand? Du ødelagde det lige. Ding. Det er perfekt jo. Det er så perfekt jo. Så er der lige masser af pizza her, mand. Og det fik man lige 10 kroner for, eller hvad? Sådan lige 10 per styk. Jamen, det takker jeg da. Hallo? Nej, du skal ud af den oven der. Nej, du skal ikke være... Hallo? Du er ikke bare sidde der. Nej, du er ikke bare sidde der i oven, mand. Kom nu. Jeg kommer og slukker dig. Slap af, mate. Jeg kommer nu. Hallo? Klarer vi den? Er du okay? Sig du okay. Bed om, sig du okay. Hallo? Nej, du må ikke forlade os. Sig du okay. Nå, han er okay. Luk ovnen igen. Der er det simpelthen ikke noget bedre, det der. Bare luk... Nej! Du kan godt komme ind med dig. Gå ind med dig, sagde jeg. Der er simpelthen... Hvem vælger kun at købe en pizza med ost? Jeg spørger bare. Okay, så lad os gå ind og tjekke om det... Øj, vi har stadigvæk pizza her. Whoopty og whoopty. Dem håber jeg stadigvæk er okay. Så hvis vi lige propper den der, putter dig ud, lige ruller dejen ud der, dyk. Masser af dej. Og så imens de sådan, hvad skal man sige, er i gang med at bage ind i ovnen, så kunne vi eventuelt gøre det, at vi lige gik om til pizzabokseren, så om han ligesom havde styr på det hele, og så på det, vi mangler dej. Vi mangler simpelthen dej. Hvorfor? Hallo? Vi har simpelthen brug for noget dej. Hallo? Dej? Nej, jeg vil ikke købe nu. Hallo, dej? Nå, ja, okay. Vi får ikke mere dej. Nå, men så må vi lukke sådan her. Godt, så skal vi lige hurtigt om på den anden. Er I gang med at bokse det hele? I er i gang med... Det er... Kanon. I er i gang med at bokse det hele. Fantastisk. Siger det bare. Fantastisk. Sådan der. Så er der lige ekstra pizza. Ja, så gerne. Så mangler vi sådan... Vi har to cashiers PC. Nu håber jeg virkelig, cashiersne, de gør deres job. Øj, det er godt det der. Det er godt det der, Nisa. Det er godt. Du kan finde ud af noget. Det er fantastisk. Det er ikke altid folk kan finde ud af noget der nemlig. Så det er fantastisk. Hvis du lige tager de her pizzaer også. Er det fordi de er kolde? De er den farve? Jeg er ikke sikker. Ja, okay. Hvis det er en pølsepizza. Virker den? Nej, okay. Den er simpelthen kold. Den er kold. Den er vi nødt til at endnu en gang ind i ovnen, håber jeg. Fordi jeg vidste ikke, pizzaerne kunne blive kolde, mand. Ej, hvor cool. Okay, men så kunne man sådan lave pizzaerne forhånd, måske. Lad os lige se. Det kan man faktisk godt. Okay. Så vi kan lave pizzaerne på forhånd. Ha' dem ind i ovnen, sige, jamen de er allerede klar. Der, eller det kan man jo egentlig ikke. Fordi de skal jo alligevel ind i ovnen. Ej, men det er jo forfærdeligt. Man kan ikke forberede pizzaer mere. Det kunne man førhen. Ja, hvad skulle det være? Hallo? Hallo, dame? Nej, okay, du har den. Perfekt. Godt. Men vi har en kok, vi har en cashier. Vi mangler en delivery guy, ved du. Jeg tænker bare, jeg afleverer det der dem, så gør jeg ikke. Det tror jeg nok, jeg gør. Okay, hvordan er levering? Der er totalt tomt. Er vi i gang med at levere ting, eller hvad? Fordi der er bare totalt tomt. Hallo? Hvad er det for et skæld? Hvad? Man kan ændre ens outfit? Ej, hvor cool. Okay, lad os lige prøve det. Så hvis vi siger, at vi vil meget gerne have nogle høretelefoner. De passer ikke 100%, vil jeg nok lige ærligt erkende. Det må jeg nok sige. Lad os tage en kyllingehat på. Jeg tager den med kyllingehat. Det er simpelthen for døbt, det der. Vi kan også tage en pingvinhat på. Tager den med pingvinhat. Så ligner lidt Learn to Fly 3, gør det ikke? Vent, så mangler vi også en eller anden slags ridderhjelm. Vi kan bruge denne her. Nej, ikke helt det. Okay, lad os se. Hvad er der ellers af fantastiske ting? Så er der en pizza. Ja, vi kan også have en pizza på hovedet. Det tænker jeg, ja, en blæksprut måske. Hvad skal der ske på det der? Og en nathue. Ja, yeah, fordi så symboliserer vi ligesom, at vi sover lige så meget som alle de andre, der er her. Okay, lad os se her. Nej, ikke den. Denne her. Den er enormt gul, jo. Det er sådan Charlie og chokoladefabrikken-agtig, er det ikke? Jo, det er det. Og så mangler vi... Vi kan have en frømaske. Ej, det der, det ser enormt cool ud. Ved du hvad? Vi tager den der. Ja, det tror jeg da nok, vi gør. Halløjse, jeg er Torben Frømand. Ej, hvor er det dødt, mand. Prøv lige at se det. Hallo?
Oj, det er en gylden pizza. Den skal jeg simpelthen bare igennem, og så tager jeg det. Nej, det var simpelthen meningen, jeg skulle have den, mand. Du kan ikke bare tage den gyldne pizza, jo. Ej, ja. Det er det der med gyldne pizza. Hvad er det her for noget? Det er sådan noget, hvor man kan tre gange stickers. Skal vi have tre gange? Jeg ved ikke, hvad tre gange stickers gør. Hvad gør tre gange stickers? Okay, så man kan putte tre stickers på en væg. Det tror jeg ikke, vi har brug for. Hvad kan man? En hangglider. Eller, ja, hangglider. Fantastisk. Emote pack. Manager teleport. Det er sådan noget, så manager teleport, den teleporter os lige præcis hen til manageren, når det er, eller, nej, hvad laver du? Hvorfor er der en brændt pizza, mand? Jeg stiller ingen spørgsmål. Jeg er en frø, jeg stiller ingen spørgsmål. Kan man egentlig ændre vores hudfarve? Lad os lige prøve det, fordi så kan vi gå totalt frømand, mand. frømand, mand. Ej, det er fedt. Oj, hvad er det her? Så man kan købe coins. Det ved jeg ikke, om man kunne før, men man kan simpelthen købe coins nu. Ej, hvor fedt. Lad os lige, hvis vi går herhen, ja. Kan vi så få lov til at ændre vores hudfarve? Nej, vel? Nej, det kan vi ikke. Ved hvad? Så går vi. Vi gider faktisk ikke engang. Så går vi bare vores vej. Så. What? Man kan have en arbejdsuniform. Det vidste jeg godt. Totalt meget. Det vidste jeg ikke. Hvorfor kan man have en arbejdsuniform? Ej, hvor cool. Og man køber pets. Vi skal... Ej, de koster 7.000. Hvad skal der ske for et 7.000 for et pet, mand? For så et plantepet. Det er da ikke også. Det er totalt meget, hvad den hedder, den der... Oddish. Det er totalt meget Oddish, mand. Det er ikke nu... Oh my... Ej, et abepet. En løvepet. Jamen, er der et tierpet? Der er et elgepet. Ej, ja. Skal vi lige have et elgepet? Skal vi lige have et elgepet? Fordi der er en, jeg siger det bare ikke også. Der er simpelthen ingen overhovedet tierpet. Der er kun løvepet. Lad os lige se her. Så mangler vi coins jo. Og lad os se her. Hvor mange coins mangler vi? Vi mangler sådan set... vi mangler en del. Vi er nødt til at købe den til 400. Det er simpelthen nødt til. Vi kan ikke undvære den. Vi er simpelthen nødt til det. Og så... en ting jeg lige... Hvorfor kan man købe 2000 der? Og der? Okay... Jamen det... Øj, cash out! Ja, tak! Øj, 11.000! Prøv lige at se det! Ja, tak! Okay, men hvorfor kan man købe det der to steder? Hvad er det for noget? I kan da ikke bare sælge mig samme produkt to steder, og bare kalde det ene for sådan... for en pose penge? Altså, det kan de godt, ikke også? Men nej, det... Nej! Okay, så vi skal have købt det der lige pæt. Og alien, det selvfølgelig være brun til... Ja, okay, ekstra penge. Ja, tak. Og... Selve geviret tænker jeg lidt, hvis vi nu gør det sådan rigtig elgjagt. Det er ikke særlig elgjagt. Er det fordi, at den sådan... Den vælger sådan at være meget sådan... Meget sådan lys i det, synes jeg. Ja, den vælger bare at være kanonlys i det. Kan vi tage den der måske? Ja. Ved du hvad? Fed farve. Vi kalder den... den mandig... Der er den mandig kugle. Fordi det er en kugle. Køb! Nej! Nej! Ved du hvad vi kalder en DME så? Fantastisk. Det navn det er i hvert fald ikke for langt. Prøv lige at se DME, mand! Ej, hvor er det døft, mand. At man kan købe sig et DME. Hallo! Pas lige på! Du er lige i gang med at køre ned, mand. Ja, du kører ret langsomt, men... Kan vi ikke lige... Kom nu! Nej! Bjørn, kan du ikke lige stoppe den vogn der, så vi... Nej, vi vil gerne trække i håndtaget. Kom nu! Vi skal efter. Vi skal simpelthen... Nej, okay, slap af. Så mange gange trykker jeg i hvert fald heller ikke kun. Nej, stop nu. Stop. Okay, måske trykker jeg måske lige lovlig mange gange, må jeg nok ærligt erkende. Ja, det er hvad du får ud af at prøve sådan at snyde andre tårn. Kom nu. Nej. Hvad er det en, der står? Trucken kan ikke blive unloadet, når der er en, der kører den. Ja, halløj. Jamen, vi er i gang med, og vi er klar til at unload den. Nej, okay, det er vi ikke. Men ting vi nok skal ind og gøre, det er noget delivery guy. Fordi lige pt. Er der 0, der er i gang med at levere. Ja, jeg tænkte det nok. Så der er 3 ting, vi skal levere her. Ja tak, det skal vi gerne. Frømanden kommer hurtigt til værks, når andre pizzaer med er på tværs. Det rimede ikke, men perfekt. Okay, B4. Eller A1. A1 først. Det er jo det er det scene. Ved du hvad, det er også fint nok. Ej, prøv lige at se et kæmpe hus. What?
Okay, så et hus vil jeg også have. Så et hus vil jeg også have, men det kræver lidt, at man sådan spiller det her ekstremt meget. Og det gør jeg altså ikke. Jeg spiller ikke det her ekstremt meget. Jeg spiller kun en lille... Gud, lige lad være med at ringe på klokken to. Kan man ringe klokken? Nej, okay. Jeg troede lige, man kunne ringe på klokken mere end en gang. Så skal vi ind over her, og så skal vi til B4. B4, ja, så... Ej, det er mig, der skal have en pizza, man. Hvad så, Tonden? Skal du have en pizza? Du har stadigvæk lidt mærkelig overskæg, ligesom sidste gang, Torden. Det må jo så være skæg. Det var ikke så meget overlæben, det er mere bare skæg. Okay, så skal vi til A1. Det må være herhen. Okay, så er vi her. Det er 0000. 0000. Jonas, perfekt. Hallo, hvad skulle det være? Åh, han ser mega døb ud. 100, fordi han har ændret sig, ligesom jeg har gjort, mand. Fordi man kan simpelthen ikke se så døb ud uden det. Ej, hvor forfærdeligt. Okay, hvad er det her? Det er under renovering, men det har det været et års tid nu, synes jeg. Teleport to Party Island. Vi skal helt klart hen til Party Island. Vi skal 100% hen til Party Island. Pizza Place, Party Island, Loading Screen, alt det der. Det er alt det fede, det der med Loading Screen og sådan noget. Det, alle kan lide det, alle snakker om det. Ingen ved, hvorfor det er der. Den kan lide mig. Jeg kan godt lide, at DMI kan... Gider du ikke lade være? Nej, du skal ikke... hvad er det der? Ej, det ser cool ud. Hvad er det for noget? Er det fordi folk, de er inde og holde fest, eller hvad? Hallo? Er I gang med... der er masser af fest herinde. Ej, hvor cool. Der var totalt dansefest, mand. Okay, kan vi lige få chatten frem? Kan vi få chatten frem, mand? Chatten frem. Nej, okay, det virker ikke. Torden kan ikke finde noget dans. Okay, der er dans. Aha. En frø, der danser. Aha. Det var perfekt. Jeg vidste ikke, at der var sådan noget som dance party og alt muligt. Ej, hvor fedt, så er der lige masser af mennesker. Jeg er ikke derinde mere, vil jeg bare lige påpege. Det er altså ikke. Men ting, jeg synes er mega fed, ikke også? Det er, at vi også er en frømand her. Jeg elsker seriøst at være en frømand. Det er det bedste i hele verden. Vi har vores... Så man kan give den ordre. Gider du ikke lige lade være med at vende på... Nej, okay. Den gider ikke lade være med at vende på hovedet. Men kan vi give den en... Nej, vi kan ikke give den en frømaske på. Kongekron. Ja, kongekron, det var faktisk okay. Kongekron for 7... Nej, jeg vil da ikke købe en kongekron for 27.000, mand. Det er jo sindssygt. kan man gøre den sådan lidt tieragtig måske? Nej, ikke sådan der. Hvad med dinosauragtig måske? Eller give den sådan en pizza på... Lad os prøve med en pizza. Vi kunne give den sådan en pizza på, så kunne den være sådan en lille maskot måske. Eller så kunne vi også give den sådan, så vi give den... Nu er det en død el, siger det bare, og nu er det en hund, nu er det ikke nogen el mere. Okay, så lad os se, jeg tænker, vi skal give... Kan vi give den overskæg? Vi kan give den overskæg, mand. Ved hvad, vi giver den en flødeskumshat på hovedet. Jeg tak til flødeskumshat. Ved hvad? Bum, nu har du en flødeskumshat på hovedet. Jeg håber, du... Ved hvad? Hold, nej, du skulle stoppe. Kan vi... Du, stå, godt, kom, og stå, og kom, og stå. Prøv lige at se. Ej, hvor den gode, den bliver stående. Okay, hvad er det der? Når det, hvor man har spawnet den, ved hvad, jeg elsker din flødeskumshat. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men hvor kommer vi tilbage hen? Du er jo ikke meningen, at vi skulle være her hele tiden. Hallo, kom her med din flødeskumshat, altså. Hvad skal der ske? Okay, den var lige herinde af. 100 pt lige herinde af. Jeg kan huske, det var herinde, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Jeg er overhovedet ikke sikker. Jeg aner ikke engang, hvad jeg laver mere, altså. Jeg troede, det var Wake and Pizza Place. Det er jo Party Island, men hvad skal der ske? Okay, så jeg kom nogenlunde hertil. Hvad gør den? Ja, yeah, lige party. Det er da så meget, det vi vil. Vi vil tilbage til Wake and Pizza Place. Vi vil leave Party Island. Endnu en loading screen. Alle elsker det. Alle taler om det. Ingen elsker det. Jeg tror, det er sådan, den ligger. der er ikke noget værre end loading screen, jeg siger det bare. Okay, så nu er vi tilbage i Work at a Pizza Place. Fantastisk. Så tænker jeg, at det vi skulle prøve, det var at se, hvor mange ordre. Oj, der er en gylden ordre. Ja tak, den tager vi. Hallo, gylden ordre. Ja, hvad skulle jeg... Pizza Slice of Life. Okay. Denne neon pizza er så god. Har du nogen... Eller hvordan fik du den? Hvad?
Hvordan fik du den til at være næren sådan alligevel? Eller hvordan fik du den til at blive næren? Det gjorde han så ved at putte ned en toxic waste. Det er sådan noget, hvad skal man kalde det? Meget giftigt affald, lad os kalde det det. Okay. Du ved, sådan all natural food colorings. Så det han siger, det er, at han faktisk bruger naturlig, hvad skal man sige, farve. Mad farve. Hvad kalder man det? Madfarve? Madfarve? Kalder man det madfarve? Det gør man det ikke, gør man? Kalder man det madfarve? Hallo, er der nogen, der er sådan bager tit og sådan noget? Kalder man det madfarve? Det gør man da ikke, gør man? Det tror jeg ikke, man gør. Men i hvert fald, han sagde, han brugte madfarve. Lad os kalde det det. Men i virkeligheden brugte han sådan noget meget giftigt affald. Ja, okay. Så hvad skulle det være, herr gyldne? Sådan. Du vil gerne have en... du vil gerne have... Nå, ja, okay, du vil gerne have sådan en. Yes, det var så lidt. Og dig, du er ikke gylden. Hvad er det her? Det her, det ser enormt cool ud. Hvad er det for noget? Nej, jeg vil ikke. Nej, jeg vil ikke. Hold. Så det her. Legendary. Så man kan købe sådan nogle. Ej, hvor nice. Man kan købe sådan nogle. Ved hvad, vi køber en rare. Vi køber en rare af de her små stickers filiduser. Åben. Hvad får vi? Vi fik en Shetland Sky. Yes. Den, jeg ved godt, hvad det er. 100p, jeg godt vidste, hvad det var i forvejen jo. Ej, der er en pizza med termitter. Ej, det er simpelthen for ulækkert, det der. Det er simpelthen, prøv lige, ej, kakelak og alt muligt. Den er også ulækkert. Ned med den. Godt. Så tænker jeg, at vi har en ordre på en Mountain Dew. Yes. Kan vi lige få lukket den ned? Det kunne vi godt. Fantastisk. Og bare lige sige en ting. Ikke også, skulle du kunne den. Det kan godt være, at jeg har købt penge, ikke også? Men jeg har den inde på serveren, der har flest penge. Hvorfor pizzaen? Nej! Pizzaen skulle ikke være kold, jo. Hvorfor har I lavet kold pizza? Ej, hallo, kunne I ikke finde ud af at pakke dem? Gud, ikke lade være med det der flødeskumskage, altså. Nu hedder du flødeskumskage. Kan vi ændre dit navn til flødeskumskage? Er det en mulighed? Er flødeskumskage en mulighed? Nej, det er det ikke. Okay, ved du hvad? DME, det er også fint nok. Det er fint nok, så kalder vi dig flødeskumskage, DME. Yes, det er et meget langt og perfekt navn. Men jeg tænker lidt, at efter sådan en lang arbejdsdag, så skal vi hjem og dekorere vores dejlige hus. Eller hvad man ellers kalder det. Og det var i... Hvor var det henne? Det var herover ved B. Var det ikke B sådan 3 eller sådan noget? Lad nu være! Okay, B... Jo, B4. Det vidste jeg godt. Og så hvis jeg kommer herind... Kating! Godt, så kan I se, så har jeg allerede sådan... Kan man sove? Det havde jeg totalt glemt, mand. Hallo? Hallo, flødeskumskage, gider du godt komme væk med dig, mand? Så jeg tror, vi mangler nogle ting til vores... Vi kan opgradere vores hus. Vi opgraderer lige vores hus. Jeg tænker, det er det, vi gør. Vi opgraderer vores hus. Det er så meget det, vi gør. Så skal bare lige på 1009 af gangen. Bare lige sådan, hvor sejt, det går nu lang tid at få en masse penge i. Det gør det altså, Torten, det gør det altså. Men nu har vi heller ikke så mange penge tilbage. Men vi har stadigvæk flest penge her på serveren. Vores hus bliver opgraderet. Woo! Det er et lidt større hus. Woo! Og næste hus koster bare endnu mere. Men prøv at se, vi har meget mere plads nu. Ej, hvor lækkert. Hvad er det her? Jeg vil gerne... Er det meningen, der skal være vinduer? Jeg er lidt usikker. Hallo? Okay, lad os se her. Mm-hmm. Så er der et eller andet med pet? Pet. Det er der ikke. Mm. Men der må være... Øj, hvad er det? Er det sådan, er det tøjbam? Nej, det er vel ikke til vores lille pet, er det? Nej, det er det ikke vel. Åh, man køber en jacuzzi og alt muligt. Men jeg tror ikke, der er noget sådan til vores pet. Er der kitchen? Er der sådan en madskål? Nej, der er ikke nogen madskål. Ej, hvor nederen. Der er en toaster. Og der er græsker. Vi skal 100 pære græsker. Ja, yeah, yeah, yeah. Fordi hvis, I ved godt, ikke også? At der er simpelthen ikke noget bedre, end når det er, at man har græsker. Det er der simpelthen ikke. Men hvordan placerer jeg? Det har jeg totalt glemt, hvordan man gør. Det må være noget med inventory. Ja. Møbler? Ja. Kan man gå udenfor? Nej. Jo. Sådan der. Bum. Ved hvad? Kig ud med dig, mand. Du skal ikke være min mor. Prøv at se. Er den ikke cool? Ej, hvad er det her? Så har vi sådan... Det ved jeg ikke, hvad... Det der, det er sådan blink. Ja, jeg aner ikke, hvad det er reklame til, men okay, fint nok. Og hvad er det her? Det er sådan en græsblok. Hvorfor har vi en græsblok? Og hvad er det?
Det er en lampe. Vi skal have en lampe lige der. Og hvad? Og det er sådan en glasseng. Ej, hvor den cool. Det er sådan en galaxy-seng. Prøv at se, man kan se hele galaksen herfra. Ej, hvor cool. Men ved I hvad, gutter og gutinder? Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med i dag. Cool i dagens afsnit, så vil jeg gerne smide det et like. Vi kan gerne se flødskumskage og frødreng igen, eller hvad vi nu kalder os. DME og Tonskjold, ja, eller pættet i hvert fald. Så må I meget gerne smide videoen et like ud over det, så må I også gerne smide den sød eller en konstruktiv kommentar. Og så fortæl mig nede i kommentarfeltet, hvad I ellers gerne vil se herinde på Roblox A, så kunne det være, at det var jeres kommentarer 2 og jeres forslag er spillet. Men i hvert fald, vi ses en anden gang. Mit navn er Tonskjold. Hej hej.